Hey, hvad så? Det er Abeduna her, og velkommen til den her video, hvor vi spiller tegn og gæt sammen med Røde Bedebanden. Hvem skud i tilskorpet, så vi kommer med? Helvede af AJ3. Det kan overhovedet ikke stå, det her. Og så næsten måned. Det lyder faktisk virkelig. Ej, okay, hvad er det her? Hvad er det der? Lidt Nuka Troll, what the fuck? That's a Nuka Troll. Det er ikke sådan der, vel? Ej. Nej. Ej, okay, det er underligt, det der, Katrine. Nej, det er slet ikke dig, der tegner. What? Det er Emil, der tegner. Okay, bare fordi det ser sådan der ud, så tror du, det er mig. Jeg gættede det i det mindste. Hvad er det her? Man kan nok godt specificere tegningen lidt. Altså, hvad er det, her? Wow. Nej, veneren. Hvorfor tegn? Nej. Hvad er det? Ej, jeg føler også sådan lidt lonely her. Et andet sted. Tegn et grønt ting. Et grønt ting, jo. Hvor dårlig, mand. Nej, hvor dårlig. Sådan, Anna. Dårlig. Okay. Sagde du lige ja, dårlig? Den bliver virkelig flot, den her, tror jeg. Det tror jeg på. Nej, hvad er det? Og så... Ah, okay. Malerpensel, hvor du dumt. Ej, det ville jeg også have skrevet, Katrine. Ej, hvor sjovt. Det ville jeg også have skrevet. Maler prints. Åh, hvordan er det lige? 100p, det er ikke, hvad det der. Nej, jeg kan ikke stave! Så. Ey! Julemandens kane, what the fuck? Super Meat Boy. That's weird. Det er et virkelig dårligt puslespil. Rækkerne er ens. Ej, hvor er du med til at tage tegne? Du er egentlig meget smart. Ja, hvad kan der stå her? Det er super spændende, jeg har fundet af. Må man skrive noget, hvis det ikke er ordet? Nej, ikke væk. Nej, ikke nej. Ikke. Jeg kan ikke lige tro mit navn. Nej, det er mit navn igen. Nej. Det er altid mit navn. Hvad kan det være den her gang? Du ved godt det. Du ved godt det. Du kan... Jeg tager ikke sige noget. Jeg ved ikke, hvad det er. Ko, hvad du kalder Katrine den hele tiden? Huset? Nej! Oh my gosh. Oh my god. Oh my god. Idiot, wow. I er seriøst dårlige. Jamen, det er svært. Oh my god, jeg tager tegn. Ej, hello, giv os lige et hint. Ja, jeg tager noget mere. Start med inden. Der er 10, men... Nej, hvad? Nej, hvad? Nej, stop! Hvad er det? Katrine, du er lidt... No! Wow. Åh, nederen! Ja. Du er god til at skrive mit navn, Anders. Nej, jeg er ikke. Ja, det staves lige ud af landevejen, du. Nej, altså, du staver lige ud af landevejen på en anden måde end Katrine. Nederen, nej! Jeg havde gættet det første, hvis jeg havde skrevet det rigtigt. Hvad er det? Det er det, du skal gætte. Ja, wow. Nej. Katrine er rigtig urolig. Men er det en dab-radio? Fedeste ord nogensinde. Sådan. Oh. On fire. Det er ikke ordet. Jo. Ej, nu er jeg kommet til at... Sådan der. Okay. Ej, jeg har ikke den rigtige farve. Jeg er mest stabil. Ingen forhammer, vel? Nå! What? Har jeg nogensinde været i Peru? Nej. Okay, det har jeg heller ikke.
Jeg er heller ikke, men jeg gættede ud. Okay, vildt øje. Vildt nok kvinde. Ja. Alpaka, det skal også være tæt på. Hvad? Åh, oh, ja. Yeah. Det giver selvfølgelig mening. Hvorfor fanden er han lyserød? Fordi der ikke er nogen alpaka lama. Er det? Ej, det og hvorfor er det? Jeg troede, det staves med K. Jeg troede, det staves med K. Jeg troede, det gør. Men jeg anede det ikke. Jeg skrev bare what? I panik. Jeg troede, det var en piñata. Det er også gættet på. Fuck! Jeg troede, du måtte have gættet det på et tidspunkt. Nej. Der har jeg stået en mater. Det er en fejl. Nå, John. Jeg er ikke så pisse hurtig. Det skulle lige være en, der skal tage for. Ej, det skulle jeg ikke gjort. Hvad er det? What? Hvordan gav du det? Noget af kissing bare overtøj i bogstaver. SPR. Jeg bandede ikke. Det hedder SRP. Det hedder SP eller K. SRK eller K. Skal vi lave en video med SP eller K? No. Nej. Wow. Er det bare et eller andet? Okay, hvad er Anders? Not cool, man. Det var fedt, du selv har gættet det. Det var fordi, jeg ved det rigtigt. Er jeg den eneste, der ikke kan gætte ordet? Yeah. Altså, hvis man ikke kommer på førstepladsen. Hvorfor du gætter på toilet? Det er underligt. Så mange gange om Anders. Nej. Wow. Emil, det var lavt, det der. Jeg kunne ikke gjort det før, Anders. Ej, jeg ved ikke, hvordan jeg skal tegne noget af det her. Prøv. Kom så, Nana, du kan gøre det. Okay, jo, det her det er ret genialt. Kom så, Nana. Hvorfor er det ikke det ord, vi alle sammen bare kan gætte? Fordi vi har spillet det ikke rigtigt. Hvordan er det, når man tegner sådan en? Vent, er det der kom så, Nana, ikke fra Peter Pan? Ja. Kom så, Nana. Du er ikke meningen. Hvad er det der? What? Oh my god. Nej, hvad er det? Hvad er det? Hvad er det, dragdiller? Hvad er det? Ikke helt, måske, men... Jo, så tegner det lige om. Jeg kan ikke finde ud af at tegne det. Er du mere? Nej! Åh, jeg kan wow. Okay. Okay, jeg prøver lige at se, hvad I tegner ikke. Nej, jeg prøver det. Masken, hvad står der nede i bunden? Den er chat. Det er en chat. Nå. Med stor D. Det er fedt. Ej, det her skulle jeg aldrig have taget. Det her gætter I ikke. Okay. Jeg tror, vi gør 100%. Også mig. Jeg gætter det, ikke? Hvad er det, Katrine? Hvad gælder det? What? Jeg ved, jeg gætter på nødegang eller sådan noget. Legit. Jeg tror, mit det... Nej, det gætter ikke rigtigt. Øv. Hvad fanden er det? What the fuck? Tak, kønne! Nej, what? Jeg ved det ikke. Hvad, altså, giver det mening i forhold til eller? Nej, det gør det jo faktisk overhovedet ikke, men... altså, kønne, han kan se ud i fremtiden. Mm. Ej, hvad er det her? Det er lort. What? Ej, jeg synes, det giver meget god mening, men... Ja. Ej, du når du gættede det! Hvad sker der? Hvis den ikke er lukket, er den
Åben! Oh, wow. Ja, det var ikke god. Jeg kunne have så meget lettere. Hvorfor tegnede du ikke en åben dør, i stedet for at tegne en åben dør, der var åben? Det var lettere. Åh, oh, tag det der vand, der ligger ned. Det gav ingen mening. Nej. Der er nogen, der gættede det, okay? Altså, det er meget sjovt, at du begyndte at finde bordet. Oh. Okay. Nemt. Okay. Nej, hvad? Jeg synes, det er for dårligt, at du begynder at bøje ordet. Heja. Ja. Heja. Hvor finder du en hej? Ja, okay. Det er også mærkeligt, at det er E.T. I hej veje. Ja, det er meget underligt. Nej, det var lort. Du ved det, bror mand. Jeg tror, det er fordi, okay. Det sådan er et navn. Nej, det var lort. Overhovedet ikke. Ligesom din kanal. Au, au, au. Jeg er virkelig blevet dårlig til det her. Hva? What the fuck? Åh. Oh. Nej, stop. Hvad? Jeg er ikke færdig endnu. Åh. Oh. Jeg troede, det var sådan Lego-klodser eller sådan noget. Den er faktisk god. Din er fødselsdagskage. Det er med det, jeg tænker også fødselsdagskage. Er det sådan et kraftværk? Hvad hedder det? Sådan noget røg? Det er et sted, der producerer ting. Jamen, hvad hedder det? Det er fabrikerer ting. Fabrik? Nå. Det er et sted, hvor man fabrikerer ting. Dræb mig. Det var sådan et kraftværk eller sådan noget. Jeg kan bare og I vil gerne dræbe mig. Nice. Hvad synd. Det her, det bliver sjovt. Ha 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 ha! Det er ikke, hvis du skal... Det er bare til, at jeg skal grine, ikke? Lollerflækkeren, altså. Nej, lad være med det der. Okay, det er ikke det her. Det er åndssvagt. Jeg ved ikke, hvorfor jeg laver det her. Det er underligt. Virkelig underligt. Nej! Specielt nu. Okay, ja. Vi gør bare sådan her. Og så gør vi sådan her. Hvad skulle det andet til for? Jeg er sødt. Nej, okay. Jeg ville lave bambus. Nå. Hvorfor laver du et klaver? Wow. Det er faktisk et målebånd, Kova. Det er dårligt. Det er dårligt, end det. En lineal. Det der, det er ikke en tiger, det er en huskat. Stop. Det er en bus, vi skal med. Nej. Hvad pokker? Charmander. Hvorfor er du så klam? Nej, det er ikke Pokémon. Jo. Ej, det er sådan en pølsehund. Hvad hedder den, Anna? Jeg kan ikke huske det. Det er ikke en gravhund. Jo, det gør. Jeg ved ikke, det. Ej, hvad laver du? Nej. Den er genial, den der. Nej, det er ikke. Skriv lige Peter, please. Skriv lige Peter. Nej. Ej. Kan du give jer den der? Er det en hotdog? Ja. Ej, var du hurtig, Trine. Ja. Kan godt. Jeg ved faktisk ikke, hvordan man tegner sådan en her. Nej, jeg troede, det var rigtigt. Altså, det her ord, det gælder jeg kun, fordi jeg havde den før. Nej. Og jeg tror ikke rigtigt. Nej. Stop det. Er det ikke hjørnet eller sådan noget? Skal jeg ikke tage noget mere? Godt. Mit gæt var ikke engang... Det var ikke engang tæt på rigtigt, lad mig sige det sådan. Jeg ved ikke, hvor man stæver til det. Hvad tænker du på ellers? Det siger jeg jo ikke. Jo, sig det. Hey. Nej! Hvordan kan du se det? Jeg gætter det bare en masse ting. Jeg ved det godt. Hvad er det? Det er let. Det her, det er... Åh, kønne, du skal ikke overhale mig. Nu ser vi. Nå, kastanje. Wow. Jeg prøvede at tegne en valnød, og så sætte en streg henover, men jeg kan ikke se, at det var en valnød. Nej. Fordi jeg kom til at blive den samme farve. Jeg havde også gættet valnød, så jeg tror, vi allerede vidste, at det ikke var der.
Altså, jeg var sikker på, at det var pandekage. Så for ligesom at signalere, at det var nødder, vi var ude. Nødder. OK, er store nødder. Hvad er det for noget at sige, Anders? Det var ikke bare, at han sagde det. Hvad er det, der tegner i min lue? Nej! Nej, du er ikke rigtig. Ej, hello. Ej, okay. Wow. Det ved jeg slet ikke, hvad er det der. Ej, det er ikke svært. Nå. Ja, okay, jeg havde ikke set det andet, der var blevet tegnet. Jeg sad bare kigget på det, der var så lort. Hvordan kan du ikke se, hvad det skal forestille? Det kan jeg også godt. Ej, Anders. Jeg fik lige et enkelt gæt på roer. Grænsen er simpelthen noget, det er for dårligt. Jeg er bare glad for, at han klarer sig dårligere. Ej, okay, det er noget der. Grænsen, wow. Grænsen, der slutter på et E, det er selvfølgelig uheldigt. Okay, yes, det er godt. Kærligheden. Kønne, what the fuck, stop! Stærkt. Værsgøl. Nej! Jeg tror, jeg er ret god til at tegne. Det er lort. Og jeg er tabt over og slapt over af. Skal jeg tage et svært ord igen? Ro på at tage til Thomas. Okay. Fuck. Et svært ord. Nu skal vi lige lægge mærke til alle de søde ting, Anna siger. Hvad? Jeg ved ikke lige... Jeg tror bare, vi gør sådan her. Hvad? Den her person gætter vi aldrig. Katrine, vil du gerne sove? Wow. Sådan. Hvor er jeg i skoven? Den anden, det var... 2 cm højere end mig. Så er jeg sgu da højere end Esko. Vandbøffel. Det er et godt ord. Nice. Hjælp. What? Jeg troede seriøst ikke, det var det. Jeg kan ikke finde ud af at stabse det der, jo. Det kan ikke Katrine heller, ikke? Ej, for at forvirre det der, det er en smiley. Ja, jeg forstaver det. Hvorfor staver I det sådan her? Det behøver så være. Det er helt simpelt. Det er ganske enkelt. Ja. Jeg ved ikke, hvorfor der skal et U ind i jonglere. Junglora. Altså, jeg... Ah, okay. Ej, jeg gætter det til... Wow. Wow. Hvorfor skal der en kasket på? Ja, fordi det er dig. Det er dig. Jeg kan sgu da ikke jonglere. Okay. Jeg har ikke kasket på. Okay. Du har altid kasket på, John. Nej, det er underligt det her. Nej, du er underlig. Dab. Ej, er det to ord? Ej, det er jo svært. Jeg ved ikke. What the fuck? What? Hvad? Ja, det er fandme hager. Lige ved dem. Hvordan kan du... What? Jeg gør det bare noget små end det her, men... Nå... No. Ja, jeg kan ikke klikke det, men jeg skal gøre det for samme måske... Ja. Fuck mit liv, altså! Jeg gættede! Hvordan gjorde du det, før jeg tegnede den? Det er helt vildt. Okay. Det her, det bliver sjovt. Nå. Hvorfor er det alle menneskerne, man tegner, står med strakte arme? Ja, den her gang kan det mening. Nej. Det var lidt svært, det der. Ja. Ej, det kan da ikke stå. Hvad? Pizza bud! Nej, hvad? Gangster, what the fuck? Yeah.
faktisk hvad? Jo, jeg er god til min nord, altså. Hvad? Det er bare de ordene, når folk har bestemt det. Easy peasy. Tegning der. Siden bringer jeg ikke. Og så er jeg ikke så langt. Nå. Ja, det er fint, at du tegner en pil på en pizzabakke. Ja, altså, jeg vidste ikke, hvor jeg ellers skulle. Wow. Men er der ikke noget, der hedder en pizza? Wow, det fik jeg næsten ikke nogen point af. Altså... Men er det tyk, hvis den har brug for en pizzakasse? Pis. Ja. Det hedder tis. Ikke hvis man pisser. Sådan nogle lange ord nu, jo. Ja. Hvad helvede er det der? Hvorfor mandehul i mig? Hvad mener du? What? Det hedder det sgu da. Nej. Nå, hvad? Hedder det ikke det? Jo. Afløbskapsel! Jeg hører det første, jeg skriver. Smukt. Hedder det ikke afløbskapsel? Oh my god. Det er et mandehoved. Bummen! Jeg er ikke. Jeg også, helt vangt. Hvad fanden? Nu pakker du det. Hvad tegner? Giver overhovedet ikke. Jeg kan ikke se noget æ i det her, altså. Hvordan kom et kapsel ind i billedet? Det var en klog, og så en AK, en pistol. Afløbskapsel, altså. En landevejsbane. Jeg ved ikke. Det er flot ord, ikke også? Mega. Det burde da simpelthen noget, der hed. Oh my god. Hvad er det? Der er to streger og en cirkel. Jeg ved ikke lige... Hvad? Der er lige det. Jeg ved det godt. Nej! Fuck. Men det er en gris. Så sjældent. Sådan. Ej, sygeplads. Ej, jeg ved ikke, om gang. Ej, det var, det var tiltrængt, det der. Jeg vil gerne sige tusind tak, fordi I har set med på den her video, forvel. Okay. Nå, men skal du så ikke også lige sige, at de skal huske at smide en kommentar og subscribe og tjekke de andre ud og smide et like, vigtigst af alt. Og husk at tjekke til Bøllebampen. Og husk at tjekke til Paul og dab and them haters og farvel. Vi ses, hej. Hvorfor bliver det altid så kaotisk, når I med? God påske og god nytår og hej. Glæd for sin dag. Fortnite er bedre end PUBG. Fortnite. Hej. Hej. Hej.